støj og røg og masser af stunts. Det var alt sammen en del af festen, da Fast and Furious Car Show kom til Fredericia i weekenden. Indenfor var der piger til mændene og biler til pigerne. Og så skulle den flotte stylede bil blandt 80 opstillede biler vælges. Det kunne være denne 2CV med brede fælge og turbomotor, eller denne stærkt ombyggede Fiat Barchetta. Det blev denne Morris Mascot Clubman, som løb af med 3. præmien, og denne 12 år gamle Polo, som tog 2. præmien. Men vinderen af konkurrencen, det er faktisk den her Hyundai Getz. Det er en lidt usædvanlig tuningsbil, men dommerne har valgt den, fordi den er gennemført i alle detaljer. Ejeren hedder, måske meget passende, Claus Geil, og han har virkelig haft styr på detaljerne. Og hvornår har du sidst set en nummerplade, som kommer ud, når man trykker på en knap? Nej vel? Men spørgsmålet er også, om det er lovligt. Ja, men nu er det gode ved, at når så snart jeg sætter tænding på, så skal de køre ud, så det gør de selvfølgelig. Claus købte bilen for ny og startede ombygningen uden at have kørt en meter i den. Han har brugt 2 år på den. Hvad næste projekt er? Den har jeg ikke aftalt med konen endnu.